Jeg står her med reality-guruen over dem alle, sitten lige. God aften. Helt sikkert. Metal up your ass. Sydney, du har medvirket i en pornofilm, som for nylig er blevet genudgivet. Hvordan har du det med det? Jamen altså, det er helt cool. Altså. Jeg har ikke noget problem med, at folk ser min son of a bitch. Nej, vil det så sige, at du måske kunne finde på at lave mere porno? Det ved jeg ikke helt sikkert, det tror jeg nok, altså. Men ikke lige med dig, fordi du er hverken mørk eller gulerodsfarvet ligesom mig, så du er et no-go. Okay, så... Altså det du mener er, at hvis jeg nu var gulerodsfarvet, så ville du gerne lave porno med mig? Altså, så vil jeg med glæde nuke din son of a bitch. Okay. Sydney, du har jo fået 800 kroner for at medvirke i pornofilmen, og du fik også 5.000 kroner for at klippe dig skaldet. Vil det så sige, at du er typen, som gør alt for penge? Pretty much. Ved du hvad, Sydney, kunne du tænke dig at flytte til Polen for, lad os sige, den her plovmand? Fuck it, man. Jeg gør det. Ses.